Velkommen til video nummer 8 i kemi på C-niveau. I den her video der kigger vi på, hvad der sker, når to ikke-metaller binder sig sammen. Det betyder altså, hvad der sker, når vi laver molekyleforbindelser. Og derfor er læringsmålet at kunne bestemme, hvordan molekyler er bundet sammen, og at kunne navngive nogle simple molekyler. Det vi kigger på i videoen her er altså molekyleforbindelser, som består af forbindelser mellem ikke-metaller. Og vi har allerede kigget på forbindelser mellem ionforbindelser, og metalforbindelser er også en slags forbindelser, der findes, men det er ikke noget, vi kommer særlig meget ind på på C-niveau. Så, molekylforbindelser, det er altså forbindelser, som udelukkende indeholder ikke-metaller. Og ikke-metallerne, det var jo de grundstoffer, der stod sådan over den her trappe, der var i det periodiske system. Så det vil sige alle disse, plus hydrogen, der stod helt over i gruppe og periode nummer 1. Så det er ikke-metallerne. Så dem er der egentlig ikke særlig mange af, og man kunne derfor forvente, at molekylforbindelser måske vil være en ret lille andel af de forbindelser, vi kender i kemi. Men sådan er det ikke. Og det skyldes primært, at carbon er et ikke-metal, og at 9 ud af 10 af de kemiske forbindelser, der findes i verden, de indeholder karbon. Så derfor der er den øh, type af bindinger eller, eller, forbindelser, der typisk findes i verden, af dem, der findes flest af, det er molekylforbindelser. Når vi har lavet forbindelser før, så det, vi har kigget på, det har været eddelgasreglen. Og ædelgasreglen sagde jo, at grundstoffer de gerne ville ligne med, og det betød, at de skulle have 8 elektroner i deres yderste skal, eller 2, hvis de skulle ligne helium. Den regel gælder sådan til stadigvæk, og da vi lærte om den første gang, der kiggede vi på jonforbindelser, og man kan sige, at jonforbindelser de opfyldte ædelgasreglen ved at optage og afgive elektroner, sådan så at de fik 8 elektroner i deres yderste skal. For eksempel kunne man se på magnesium og klorid, hvor magnesium gerne vil afgive sine to yderste elektroner, for så at have de her otte som de nye yderste elektroner, og klor vil gerne optage en elektron, sådan så den fik otte i sin yderste skal. Og de kunne så bytte magnesium afgav to hen til to kloratomer, og så kunne man sådan set lave en jonforbindelse bestående af magnesium og klor. Det der sker, når vi kigger på molekylforbindelser, det er stadigvæk, at det gælder, altså man skal have 8 elektroner i sin yderste skal men når molekyler øh, eller når man laver molekyleforbindelser, så i stedet for at opgive og aftage eller opgive og optage elektroner så det der sker det er at man deler elektronerne i stedet for. Så hvis vi ser på en forbindelse vi allerede godt kender lidt i forvejen nemlig vand H2O så er det altså en forbindelse mellem to ikke-metaller. Og det der så sker her, det er altså, at de på en eller anden måde deler deres elektroner, så de kommer op på at have 8 elektroner hver, eller to for hydrogenstilfælde. Og for at afgøre, hvordan man gør det, der skal man kigge på stoffernes elektronprægform. Og når man kigger på elektronprægformen, så er det første, man gør, det er, at man kigger på hver enkelt atom, og så kigger man på, hvor mange elektroner står der i den yderste skal for det her atom. Så for oxygen kan vi se, at det er 6, og for helium, eller for, for hydrogen, kan vi se, at det er 1. Det kunne man også tegne op, og man kunne sige, at de yderste elektroner, det er jo så kun dem, der sidder i den yderste skal. Og hvis man prøver at lave en tegning, hvor man udelukkende laver eller tegner de yderste elektroner, så kan man opskrive det på den her måde. Og den her sidste måde, det er sådan set det, der hedder at opskrive elektronprægformen for et enkelt atom. Når vi så ser på de her to elektroner, eller de her to elektronprægformer for de her to atomer, øhm, så kan vi jo se, at hvis vi skal op på, at oxygen skal ligne nedgas, så skal den have 8 elektroner i sin yderste skal, og hydrogen skal have to elektroner i sin yderste skal. Så ligner den helium. Og hvis man har sådan to atomer her, så kan man på sig selv, hvordan kan det så lade sig gøre på en eller anden måde. Og hvis vi allerede ved, at de kan dele deres elektroner, så kan vi jo se her, at vi har i oxygen, der har vi 6 elektroner, i den yderste skal, så hvis nu at den her kunne få et hydrogen sat på her og et her, så vil vi komme op på at have 8. Og det er det, der er vist herovre. Man skal forestille sig, at hydrogen kommer her med en elektron, hydrogen kommer her med en anden elektron, og så sætter de sig ind her, sådan så det passer, at lige præcis oxygenet bliver omgivet af 8 elektroner, 2, 4, 6, 8, og hydrogenet bliver omgivet af to, ele eller to elektroner. Og dermed så opfylder begge eller alle atomer i den her forbindelse, og derfor kan man lave den her molekyleforbindelse. De steder her, hvor der bliver delt elektroner, det er også det, man kalder, at der bliver lavet bindinger, så man kan sige, mellem hydrogen og oxygen, der er der her en binding, og det er der også her. Det er altså sådan, at de fleste molekylebindinger, det er enkeltbindinger, som vi lige så, altså en enkeltbinding er en, hvor at hvert atom, der laver bindingen, de deler en elektron hver, så man får to i alt, eller et par, kan man sige. Men når man laver molekylforbindelser, kan man sådan set sagtens også lave både dobbeltbindinger og trippelbindinger, og det, når man laver dem, betyder sådan set bare, at man i stedet for at dele et elektronpar i en binding, så deler man to eller tre. Så to eksempler på at det kunne være, når man laver dioxygen, altså tager to oxygenatomer og binder sammen, så får at det kan gå op på en måde, hvor der bliver otte elektroner om hver, så kan man se, så ligger de begge to, to elektroner ind her i bindingen mellem sig, og så hvis man kigger, tegner en ring som før, så kan man se, at den her den bliver nu omgivet af 8, fordi den får, man kan sige, de 6, den selv har, og så deler den også de to herover, og det samme sker med oxygenet herover. Så her opfylder man oktetreglen ved at lave en dobbeltbinding, og på samme måde kan man gøre med en trippelbinding, og det kunne være i dinitrogen, der gør man det fuldstændig samme, så deler de bare tre, og de har stadigvæk altså så 8 elektroner rundt om sig, begge to, og opfylder oktetreglen. Op Når man skal navngive molekylforbindelser, så det første man gør, det er, at man starter med at sige navnet på de atomer, der indgår, og man siger det i den rækkefølge ved at kigge på en tabel som her, og så starter man med at sige den, det atom, hvis navn står længst til venstre. Der er ikke nogen super interne logik i, hvordan den her tabel er sat op, men som udgangspunkt, der kan man se, at den egentlig fungerer sådan, at jo længere til venstre man er, jo længere nedad er man i det periodiske system, og jo længere hen til venstre i grupper er man, som man kan se. Hvis man kigger her på, på bord, så står den her, så det næste, der kommer, det er silicium, og så carbon, så har vi acen og fosfor og nitrogen, og den her række er nogenlunde okay, men hydrogen og oxygen har altså nogle andre pladser i forhold til det. Så brug bare sådan en tabel her. Slå det op, når man skal bruge det. Så det betyder, at hvis vi nu kigger på et eksempel, så lad os kigge på øh, CO2, som er et forholdsvis kendt molekyle. Hvis man bruger den her regel, så kan man se, at det vi skal starte med at gøre, det er altså at slå de her to atomer op. Der er carbonatomer i, og der er oxygenatomer i. Så hvis vi nu kigger her, så vil vi se, at karbon står længere til venstre end oxygen. Så derfor så kan vi starte med at kalde den her forbindelse for karbon-oxygen. Næste skridt, det er så at sige, hvor mange af hvert enkelt atom, der er på olgræsk, og så sætter man det foran atomnavnet. Og man kan typisk lade være med at sige, hvis der kun er en. Og olgræsk, ja, det er jo også en tabel, man slår op. Så det vil sige, at her der har vi de 10 første tal på olgræsk. Så hvis man har et eller andet, der er et atom af, så siger man mono, og det kan man sådan også typisk undlade, Hvis man har to af et eller andet, siger man di, 3 siger man 3, 4 tetra, og så fortsætter man sådan set bare. Og man kan se, at mange af de her navne, de øh, vil komme igen på et senere tidspunkt, når vi kigger på, hvordan man navngiver øh, karbonhydrider. carbonhydrider. Men for at vende tilbage til vores eksempel, så var det jo CO2, vi kiggede på, og vi havde kaldt det carbon, oxygen, og vi kan nu se her, at vi er nødt til at fortælle, at der er, man kan sige, et carbonatom og to oxygenatomer, og så reglen her med, at man typisk undlader at sige, hvis der er en, øh, kommer vi frem til, at CO2, altså så må hedde carbon, og så dioxygen, fordi der jo er to oxygenatomer. Sidste regel, når man skal navngive, det er, at man skal slutte eller lave slutningen på hele sit molekyl ved at sige ID, med mindre molekylet altså kun består af atomer med det samme grundstof. Så det var for eksempel, hvis det bestod kun af to oxygenatomer, så ville det ikke hedde øh, dioxygenid, men så ville det bare hedde dioxygen. Og man kan se, på samme måde, som vi har, når vi laver sådan nogle idslutninger her, der havde vi nogle uregelmæssigheder fra da vi navngav ioner, og de går sådan set igen, når man skal navngive molekyleforbindelser. Så det er de samme uregelmæssigheder, der er her. Men uregelmæssigheden var jo heller ikke større, end at det bare var, at man man kan sige fjernet en del af navnet, så i stedet for at sige oxygenid, så siger man bare oxid. Og hvis vi kigger til, på vores eksempel igen, CO2 kommer vi frem til at hedde carbon dioxygen, og nu kan vi så se, at det skal ikke hedde carbon dioxygen, men carbon dioxid. Og det er altså nok også navnet, som de fleste af vil kunne genkende, at CO2 det har. Her er det sidst bare lige nogle andre eksempler på, hvordan man navngiver øh, nogle molekylforbindelser. Det er ikke fordi, at de spiller nogen særlig rolle, det er bare for at give nogle flere eksempler. Øh, blandt andet kunne man kigge her på eksemplet, hvis man havde to øh, ens atomer, der udgjorde en molekylforbindelse, altså dinitrogen, hvor man ikke får endelsen øh, med id, men får en, hvor man bare siger atomnavnet.